Hej til alle sammen, det er mig Signe, og velkommen til en ny episode af Random PvP. Og vi har åbenbart Jeppe med, som åbenbart også vil sige goddag til jer. Så ja, sig goddag til Jeppe. Du må gerne slutte. Nej, han er ikke med os i dag. Wow! God, man. Woo! Er det der heks? Nej, det skal jeg nok lade være med at sige. Lol, flæk, det er i skoven. Ja, det er jeg vant til at føre. Eller nej, det er jeg ikke vant til at høre, men alligevel. Det er altså ikke ret sødt at sige flæk til nogen. Det er ikke ret sødt. Wow. Okay, god range der. God range. Og der burde komme thumbnail på den her video. Men det ved jeg så ikke, fordi jeg er dårlig. Jeg kan ikke finde ud af så meget. Nu går vi... Ej, jeg kan huske noget fra i går af. Det var at... Det var nogle af mine venner, og jeg... ikke venner. Det var nogen, jeg snakkede med. Hvad kan man sige? At vi havde det meget sjovt med at dræbe hinanden inde på det her toilet. Så ved jeg ikke, hvorfor. Det var meget sjovt med det. Og det er et pigetoilet. Stop ind med et stand. Du ved godt, hvem Putty? Hvem er Putty? Nej, jeg ved ikke, hvem Putty er. Hvem er Putty? Er det din lille put? Halleluja. Kan folk ikke bare lade være med at sige, at de er bedre til PvP end jer andre? Men i hvert fald. Jeg gider ikke komme og clean up. Okay, Jeppe. Wow, Jeppe. Jeg har ikke lige den bedste pind. Det der ligner. Jeg ved, Jeppe, han ikke har. Jeg ved det. I know it. Så det er Snake One's back. Eller, ej, det skal jeg stoppe med. Hey, det er Jamie. Nej. Okay, men. Ja. Undskyld, der ikke er. Undskyld. Ja. Det skulle lige, ja. Det skulle bare lige, ja. Fedt. Ja. Det er sgu... Wow, that range, dude, man. If that range. Men undskyld, jeg ikke er så tip-top i form, men det er også fordi, jeg har sådan, hvad hedder det, 20 fps. Og den siger godt nok, at jeg er næsten fuld, men det er ikke rigtigt. Jeg er ikke rigtig helt fuld. Net, ja, det er så ærgerligt. Nej. Det ligner til timer. Sådan timer. Hvad hedder det på YouTube? Ja, måske jeg har bare det. Undskyld. Jeg skriver bare lige first, det vil sige. Han spurgte selv. Og jeg er bare rolig. Jeg skriver det ikke i offentlig chat, så sådan noget kunne jeg aldrig finde på. Jeg skriver det i offentlig chat, hvor alle kan se det. Det vil jeg ikke engang tænke på. Ikke engang, at der er en, der sagde, at jeg skulle. Fordi det er reklame. Valov, kitty cup. Men prøv at se den der FPS. 10 FPS højs, mand. Eller 11.
You know what I mean. Men virkelig, det er så træls. Men videoen, den kommer ud. Det skal ingen stoppe mig i. Men jeg er også lidt træt, fordi klokken er... Det ved jeg ikke. Jeg kan godt digitalt tal. Den er i hvert fald over 3, kan man sige. Halvhørt. Jamie, for helvede, den clean up. Men jeg fik ham. Stop det der, Jamie. Yes. Of course. Hej. Hej. Ja, hej. Så kan ham der lige tjekke det ud. Så easy peasy til os. Og clean up. Ej, det skal jeg nok ikke sige. Der er nogen, der synes, det er klamt at clean up, men hvad siger Lasse? Nej, det er det der grimme pigeskin. Ad for helvede. Jeg hader at sige 5 Det er ikke sødt at skrive sådan. Så skulle du have set i går, mand. Der var nogen, der ikke rigtig kunne finde ud af sproget. Som kaldte mig alle mulige lort og sådan noget. Det var i hvert fald nogen, der flippede ud på mig og kaldte mig dumme, bare fordi... Ej, jeg kan lige fortælle historien. Jeg var inde på Freakyville. Så har de så sat minigames op. Så spillede jeg jo lidt survival games der. Og så... lad os se det sådan, at der kom en og... Hvad hedder det? What? Nej, han er ikke godt nok. Get wrecked! Trippel! Det skal nok være med at sige. Wow, hvem er det der chatte efter mig? Undskyld, jeg skal nok lade være med det snak. Jeg synes selv, det er pænt irriterende. Næste gang jeg dør. Ja, vi skulle bare lige helt tilbage. Jeg ved ikke. Nå, det var svært. Det var... Vent lige, har han fået Evix? Okay, men i hvert fald... Ciao! Og i hvert fald så siger vi bare lige mange tak fordi I så med. Mange tak fordi I så med. Hvis I godt kunne lide videoen, må I meget gerne give et like. Hvis I ikke kunne, så giv et dislike. Men så må jeg også meget gerne så må jeg også meget gerne sige, hvorfor I dislikede. Det må jeg også gerne sige. Ja. Senoritas wow. Det der retas. Det lyder faktisk rimelig nice. Hvis jeg skulle spørge mig til der kom Lucky en dag. Men i hvert fald, håber I kunne lide det. Hvis I godt kunne lide det, så må I meget gerne smække like og subscribe selvfølgelig. Nej, ej, det mener du ikke, Lucky. Ej, det mener du ikke, Lucky, det der. Okay, men jeg vil også sige mange tak fordi I så med. Woo!